Det er en fin balancekunst at få lagt dit annonceringsbudget, således at du opnår den forventede succes med din boligudlejning. Feriebolig Spanien har gennem mange år opnået topplaceringer i de fleste prominente søgemaskiner, såsom Google, Bing, Yahoo osv. Ydermere investerer vi hvert år mange penge på at købe trafik og på at eksponere vores brand, således at du som en ejer af en feriebolig er sikker på, at din bolig præsenteres på et website, som enhver potentiel lejer vil have tillid til. Hvis du vælger at annoncere hos os, får du følgende: en hel side kun til din bolig. Din bolig bliver eksponeret på 10 forskellige sprog. Du kan uploade op til 30 forskellige fotos. Du vil få en bookingkalender, og alle henvendelser, som bliver genereret gennem din annonce, vil blive sendt direkte til dig. Ydermere får du naturligvis et statistiksystem, som viser din annonces succes, og der er via din konto mange flere funktioner. Har du spørgsmål, er du velkommen til at kontakte vores support, som sidder klar ved telefonen og ved tasterne inden for vores åbningstid. Held og lykke med din udlejningsforretning i Spanien. Hasta luego!